næste maleri her, det hedder Only Me, ikke Only You, som Roy Orbison eller en anden død gode sanger engang lavede en sang over. Og det er fordi, at mennesker i dag, mange, ikke alle selvfølgelig, men der er mange, som de kan ikke høre, de kan ikke lytte efter, de har så travlt, de er så fyldt med alting i hovedet, så man, jeg ved ikke, om man kender det, at man står og snakker med en, og vedkommende fortæller og fortæller og fortæller, så gjorde det, og så skete det, og så skete det. Nå ja, og så når man står i 10 minutter eller et eller andet, så siger man, nå, men jeg har da også været ude for. Og så er vedkommende gået. Vedkommende kan ikke rumme andres ting. Han er så fyldt op. Han har set måske 5 timers fjernsyn, som er gennemsnittet i Danmark. Det er helt vanvittigt. Det er meget mor og meget elendighed og meget brøvl, de får lov at se på. Men det handler det her om, og man kan se her, der er en her, han er gået helt af gurke af den her dårlige kommunikation, og så den her aggressive form, som også er kommet mellem mennesker. Det er mange hilser jo ikke. De er jo ikke venlige, altså det er sådan, hvad kan jeg bruge det her til, og det hele er gået op i, er der penge i det her, er der noget, kan jeg bruge ham til noget, eller et eller andet. Og det her, der er en narhat, det kan være en politiker efterhånden, og der er også en, han har også fået for meget af det her, der heldigvis er der lidt rap heroppe, lidt normalitet og en. Men han er også ved at flippe ud her. Og her er der en, der er helt ulykkelig over det. Og så han er jo sikkert tosset så. Men det er, hvad det maleri handler om. Kun mig, kun mig. Det var det.